Ja, jeg tænker organisatorisk implementering også på samfundsniveau. Altså nu sidder Svend her, jeg synes lige, vi skal give ham en tanke. Han står bag sundhedsplatformen. Altså det er jo det bedste eksempel på, hvordan det også er en kulturel rejse ind i et meget fagspecifikt miljø og få læger og sygeplejersker til at arbejde på en ny måde. Og hvad får skylden? Selvfølgelig platformen. Der er der sikkert en fejl, hist og pist, det tror jeg også, Svend vil sige. Men det er en organisatorisk implementering. Hvad var digital post, som Lars stod i spidsen for? Det var også en organisatorisk implementering i Danmark. Var der nogen, der fandt huller i det? Ja, det var der. Digital tinglysning, kan vi huske det? Var der nogen, der var imod det? Var der nogen, der taler om det i dag? Nej, det er en succes. Det kan man skrive om på side 16 i Erhvervsbladet. Fordi det er der ingen, der vil fortælle om. Men der var nogen, der havde modet til at stå foran, og der var også nogen, der betalte prisen. Jeg tror, vi bliver simpelthen nødt til at se de muligheder og vise det mod for at få det implementeret i samfundet, og også hos os selv i organisationen. Og der tror jeg, vi har et stykke at gå. Jeg vil så lige nævne et tillæg til det her. Det er jo også driftsledelse. Altså, forudsætningen for transformation er også, at man har styr på sin drift. Og nogle af de ting, man kan sige rigtig meget om det, der er sket i skat. Men nogle af de ting, de jo lige præcis ikke havde styr på, det var deres basale drift og deres IT-systemer helt grundlæggende. Og så tænkte de, nu skal vi transformere os til en eller anden moderne verden. Og så prøvede de noget helt andet, end det de virkeligheden sad ovenpå, for de vidste ikke, hvad de sad ovenpå. Nemlig legacy. Gamle IT-systemer, der ikke var blevet vedligeholdt. De ikke selv forstod de regler, der var blevet skabt ind i systemerne. Og så prøvede man en digital transformation, hvor man i virkeligheden ikke var i stand til at gennemføre den. Så det der med, at man også har altså forudsætning for innovation, er jo grundlæggende også, at man har styr på sin forretning. Og som Lilian også sagde, det der med, at man nogle gange skal tænke det der over sin organisation, før man starter på digitalisering. Vi ser sindssygt mængder af eksempler på, at man har en dårligt fungerende organisation, og så tænker man, at vi digitaliserer den bare, så bliver det sikkert godt. Og det er bare, altså dårlige regler, dårlig organisation på det i et IT-system, det bliver bare mange gange værre. Fordi så er det støbt ind i et IT-system, og prøve at få det ændret bagefter, er jo helt håbløst. Så det der med også at tænke over det, og det var noget af det, vi lærte fundamentalt også ud af tinglysningssystemet, derfor også UDK virkelig blev skabt under de der præmisser, vi gjorde. Vi starter med at skabe en organisation, vi starter med at flytte reglerne, og så kommer vi til IT. Og det er jo det, som Lilian er i gang med at implementere nu, og dermed også den transformation er vellykket. Så jeg tror, det er enormt vigtigt, at man også gør sig bevidst, at det handler ikke bare om innovation, det handler jo virkelig også om den der driftsledelse, at man har styr på sin organisation, hvis man vil den forandring, som man så skal gennemføre. Og så er I jo smadret på snoren med al jeres digitaliseringshalløj, ikke? Men det synes jeg, det har vi tænkt rigtig meget om. Jeg synes, det er en helt fantastisk historie, ikke? Altså det der med, hvor hurtigt går teknologi. Altså undskyld mig, i 2001 vidste vi jo godt, hvor det ville gå hen for Post Danmark. Altså det kunne man jo godt forudse. I fortalte den det ikke? Ej, men, svenskerne. Ja, men altså, så er det jo også ledelsens skyld, kan man sige, ikke? Altså, og det der disruption, det er jo ikke sådan noget, der kom. Altså undskyld mig, det er jo det der, man kan jo se det, ikke? Det er ligesom Kodak, der fandt ud af at lave et digitalt kamera, og man ikke rigtig kunne transformation. Altså, Post Danmark har jo godt kunne se den der, det kunne svenskerne så ikke, det er der mange årsager til, men de kunne godt se, hvor det var henad, ikke? Ja, det var godt, vi fik det blandet svenskerne ind i det, det var faktisk super klogt. Ja, hævnen for svenskerkrigen og gøllehøvdingen. Ja, præcis.